virkelig som at være her i sidste par dage. Og nu er det bare blevet en sådan ægte efterår. Det har regnet hele dagen, det har mega lynet i nat. Og hesten står inde lige nu på grund af det dårlige vejr. Og fordi at Lille Bunde kommer senere i dag og skal behandle Atom, så lige nu sidder jeg og laver noget arbejde på min computer. Jeg har lidt forskelligt. Jeg har noget bogføring, som skal laves, og så har jeg noget video, som skal redigeres for en kunde, og nogle billeder og sådan lidt forskelligt. Der er i hvert fald en masse at gå i gang med. I dag bliver en lille video fra min dag. Sådan en lille følg med. Lige nu skal jeg bare sidde og arbejde. Så skal jeg op til Atom her om ikke så lang tid. Jeg tror her om en times tid. Fordi så kommer Lille Bunde her klokken 00:30. 01:30 faktisk. 01:30 skal vi behandle ham. Og så tænker jeg, at jeg skal hjem og lave lidt mere arbejde. Lidt mere redigering. Det bliver hyggeligt. Det er sådan virkelig, virkelig efterårsvejr udenfor. Det er sådan helt crazy. Det regner og regner og regner. Ja. Sådan det. Men så er det lidt mere motiverende at sidde inden for arbejde. Så det kan man sige, det er jo altid noget, og det er faktisk lidt hyggeligt. Jeg er på vej i stallen. Og har en lille smule travlt. Men det er typisk mig. Jeg har altid travlt. Næsten. Jeg er kommet ud i stallen, og Atom han har sovet inden nat, fordi det har været mega dårligt vejr. Så nu skal han lige i det træt. Nu skal han lige strides, og så kommer Line Bunde om et kvarter, så vi har en lille smule travlt. Ikke? Ja, du er helt beskidt, men du er tør. Ja, hej. Og Atom han er blevet super fin igen. Hans mule er stadig helt sort og plettet sådan der, hvor at han har tabt al hans hår, og hvor hans hud ligesom har været, haft en reaktion, men det er også lidt cute. Ikke? Du er lidt cute.
nu står vi og spiser græs. Vi er nede ved en stor vej, så jeg ved ikke lige, hvor meget man overhovedet kan høre os. Men vi er lige ude at gå for lige at få lidt gang i kroppen og hygge lidt. Og så skal han egentlig bare på fold, når vi kommer hjem igen. Jeg lige at lave en opdatering omkring behandlingen, når jeg kommer tilbage i stallen, og man kan høre lidt mere, ikke den vej, der kører lige herude. Men der er Tante. Yeah, det er godt. Så Atomen, han har fået en slags muk jordbakterie nede på hans koder, så jeg er lige i gang med at prøve at klippe håret væk, og så vil jeg lige smøre det, inden jeg lukker ham på fold igen. Så ja, det er planen nu. Jeg får bare mere så. Og har fået lukket atomet sammen med Twilight, så de kan sove ude i nat, hvor det ikke skal give uvejr. Så det er virkelig dejligt. Nu er jeg sammen i bilen, fordi at jeg skal ned og hente noget creme til hans muk. Han har jo tydeligvis fået muk på bagbenet, eller sådan en slags jordbakterie. En masse sår, så nu vil jeg lige køre ned og hente det, inden de lukker, så at jeg kan behandle ham og kan få det væk igen. Jeg har også fået klippet ham, så han har super fine ben lige nu. Men sådan er det. Han er åbenbart bare ramt lige pt, og det er mega synd for ham. Men heldigvis så gik behandlingen af ham super godt. Lino, hun er mega dygtig, og jeg synes, det er så dejligt, at hun kommer ud, især efter alt det her turbulent, der har været med Atom. Han er jo både flyttet, men han har også lige været mega syg. Og det kunne hun godt mærke. Hun behandlede ham forskellige steder med noget kranio-kral, også for at hjælpe ham med alt det her sygdom osv. Og så kunne hun også mærke, at nogle af hans ryghvirvler var låste, og i den position, hvor de var herinde, sådan op foran, det har typisk sammenhæng med indre organer, så det giver super god mening i forhold til, at han jo har været syg. Alt i alt mega godt. Han bevægede sig ellers super fint, men det var virkelig dejligt, at hun kom. Hun kommer igen her om 4 uger og tjekker til ham, så det er virkelig dejligt at vide, at han får så god behandling, og at han jo efter sådan et sygdomsforløb også bliver tjekket igennem, fordi det er jo enormt vigtigt, at man også husker det, fordi det er jo hårdt for kroppen. Så det er mega dejligt, men nu vil jeg køre afsted, inden jeg vil køre hjem, fordi jeg er faktisk virkelig, virkelig træt. Så ja, status nu. Nu vil jeg køre hjem. Klokken er også blevet vildt mange, så. Men er det her så trin 1, så er det sådan forskelligt, du skal... Så jeg kan smøre Atom i morgen og få behandlet hans muk. Det er godt. Det er mega godt. Det manglede jeg. Det virker, altså det er ikke reklame, men det virker. Det har i hvert fald virket på Atom. Jeg kan ikke love, at det virker på alle andre heste, men det har virkelig virket at smøre ham med det. Så god anbefaling herfra. Ingen reklame.